Hej. Hvis du ønsker at tage Gud hen som din far, og få Gud som din far og blive kristen, så er det vigtigste, at du bekender, at Guds søn er Jesus, og han døde på korset, for at du kunne komme til faderen. Og jeg vil nu sige en bøn, som du kan sige efter mig, som vil lede dig ind i frelse, som vil gøre, at du får Gud som far i dit liv. Så du kan bede efter mig, men du kan også i dine egne ord bekende, at Jesus, at du tror på, at han er Guds søn, og han døde på korset for, at du kunne komme til faderen. Sig det i dine egne ord. Gør det, som du har lyst, men du kan også gentage efter mig. Så vi beder denne bøn. Herre Jesus Kristus, tak at du døde på korset for at rense mig for synd. Tilgiv mig for alle de forkerte ting, som jeg har gjort i mit liv. Kom ind i mit hjerte og lev i mit hjerte for evigt. Tak, at du lige nu renser mit hjerte. Jesus, jeg modtager dig som min personlige frelser og min Herre i Jesu navn. Amen.